Man kan sige, i forhold til den grønne dagsorden, så er det jo sådan, at pantsystemet i forvejen har en enorm høj slutproduktkvalitet. Men vi ønsker jo også at fortsætte med at blive endnu bedre. Og den her teknologi, kan man sige, skulle gerne hjælpe os til at producere et produkt, som er så rent og så god kvalitet som muligt. I dansk retursystem, der samler vi jo flasker ind fra de danske forbrugere på drikkevarer. Her i løsningen, der modtager vi alt det, der bliver samlet ind vest for Storebælt. Så sorterer vi det, og så bliver det til nye dåser og nye flasker. Når vi har afvigelser i vores kvalitet, så er det jo typisk, at vi har noget af vores plast, der ender i vores aluminium, eller noget af vores aluminium, der ender i vores plast. Så har vi i dag en proces, hvor vi manuelt efterkontrollerer. Det vil sige, at vi står i bund og grund og kigger ned på et transportbånd, og hvis der er noget, der ikke skal være der, så tager vi det med hænderne og smider det til siden. Her hos Dansk Retursystem, der har vi sat en boks op, som tager nogle billeder af den affaldsstrøm, der passerer på et bånd under. Det kan vi så bruge efterfølgende til at lave en automatisk analyse af affaldsstrøm. Og det her system har den fordel, at det jo sikrer, at vi overvåger online, når vi har fejl i. Og det vil sige, at vi opdager med det samme. Så i stedet for, at jeg har 20 baller, hvor der er plast i, så har jeg måske fanget det, inden den første ball er lavet. Når vi laver vores billedanalyse, så anvender vi kunstig intelligens. En deep learning model, der er i stand til at detektere plastikflasker i en affaldsstrøm, bestående primært af aluminiumsemballager. I forhold til den grønne omstilling, så er det her et værktøj til at kunne lave en bedre genanvendelse af materialer, fordi vi kan finde dem i affaldsstrømmen.